Hej. Hej. Hvordan går det? Har I fået nogle af de nye kit? Må I i gang med Quilling Convention kittene? Nu bliver det jo altså magisk. Vi har 2 nye kit klar til jer. Quilling Convention kit, og vi synes, de her bubbles er fuldstændig fantastiske. Ja, de er nemlig rigtig flotte. Ja. Og det ser måske kompliceret ud, men det er det ikke. Men det er nogle sjove teknikker. Synes du ikke, Hanne? Jo. Der er både sådan en 3D-effekt, og så kan I også se, at englene er med i nogle af dem. Og andre teknikker, I kender, dem har vi brugt igen. Man kan lave stjerner. Det, der måske gør det magisk, tror du ikke, det er farverne, Hanne? Jo, og så er der jo brugt glimmer. Ja. Og man får faktisk den her gratis med, når man køber det her kit. Ja. Og du har faktisk brugt sådan en guld, eller hvad skal jeg kalde det, en glitrende glimmerstrimmel i fletværket, ikke også? Jo. Ja. Og jeg har faktisk lavet en lille video, hvor I kan se teknikken, hvor der bliver sat tape på og glimmer på, og så kan man flette med strimlerne. Yes. Og det er jo sjovt, hvad vi kan bruge den her giant kamp til. Ja. Og fletteteknikken. Og nu begynder vi altså at vise noget lidt andet, end kun at lave kurve med det. Vi håber også, I synes, det er flot. Og så har vi lavet noget, der måske er lidt udfordrende. Må I have fulgt med i, at vi har lavet nogle grænser. Det har været noget, jeg har glædet mig til i mange år. Det kan være, at du kan prøve at dreje havs ind her. Ja. Kan I se, de er dobbelte. De kan hænge. Det er nogle grænser, der minder lidt om den allerførste ting, jeg lavede, da jeg startede virksomheden. Det var sådan en papirkrans. Dengang var den standset ud. Ja, endnu flottere. Men det med at lave en dobbeltkrans, der kan komme op og hænge i vinduet, det synes jeg er fantastisk. Og nu har vi lavet en teknik, hvor du kan lave en stærk, bred krans, der også har 2 sider. Og det er altså bare, nej, hvor er det hyggeligt at sidde med. Men det kræver lidt af jer. Så før I kan gå i gang med den her, så skal I først have lavet den krans der, og den kalder vi for... Den hedder Asta-krans. Ja, og den findes som et kit. Den her. Nogle af jer har lært den, har I set. Og der er også sådan en lille instruktion her. Og vi har både vist en instruktion med blomster, og så også teknikken til de enkelte kranse. Og før I kan gå i krig med den her fantastiske krans, så skal I have prøvet dem. Det er vigtigt. Får man gave med til det her? Ja, der får man et ark med sommerfugle, det jeg sidder med her. Og så kan man jo så pynte sin krans med den, men det viser jeg også på den næste video. Jeg håber, der er nogen, der tager udfordringen op og laver nogle af de her kranse. Og husk, at der kommer en online video med jeres idéer, masser af billeder af jeres idéer. Så husk at lægge billederne ind på Facebook, eller send det til os via mail, eller hvad kan man mere gøre? De ved ikke, hvad. Har du fundet ud af, hvad du vil vælge? Nej, ikke endnu. Har du ikke? Man vil vælge 3 billeder. Om jeg skal have min løbe med. Jamen, man må vælge 3 ting. Ja. Ja. Vi skal bare huske at skrive QC21. Og er med i gruppen, så kan I lægge den op der. Det tror jeg gør. Ja. Ja. Vi glæder os til at se, hvad I finder på at vælge. Farvel for denne gang.